taking a shot. Er du til actionfilm uden action? Eller gyserfilm uden gys? Så kommer du til at elske oplevelsen af at købe et helt nyt fladskærmstv uden et ekstra lydsystem. For med den her dåselyd, du får fra tv'ets bitte små indbyggede plastikhøjtaler, ja, der vil du med garanti få kedelige filmaftener. Men til dig, der holder af film og gerne vil have den rigtige biografoplevelse derhjemme, kig forbi HiFi-klubben. Vi har tv-lyd i alle former, størrelser og prisklasser. Selv små usynlige løsninger som den her er en million gange bedre end tv'et. Kom og hør forskellen. Bad sound kills good movies.